MTN Racer 2 fra Topo. Her har vi herremodellen, her har vi damemodellen. MTN Racer 2 er virkelig, virkelig en lækker sko. Den har 30 mm støddæmpning her i hælen, og så 25 mm ude i forfoden. Og det er altså en stødabsorbering, som er rigtig blød, altså en skum, som også kan bruges på asfaltstykker. Så hvis du for eksempel har 2 km hen i skoven, skal løbe en tur i skoven og 2 km tilbage igen, kan du altså sagtens slippe afsted med en god fornemmelse, også på asfaltstykket hen til skoven. Når du så kommer ind i skoven, så møder den her sål sig skoven med en vibramsål, som står rigtig, rigtig godt fast inde i skoven, også når der er vådt og mudret og bladret, og du skal stejle opad eller stejle nedad. Skoen har ligesom alle andre sko fra Topo den her brede topboks, som giver plads til, at dine tæer kan bevæge sig, så du til dels får et sundere fedt, men også undgår for vabler mellem tæerne. Så et rigtig, rigtig godt bud til en all-around trail-sko, som du både kan bruge til løb og til din vandretur fra Topo.